Så. Hej Willy. Det er det første dag. Orlando, Florida. Vi kom i nat klokken 2 til hotellet, efter at have lejet bil altid. Spist morgenmad, har Billy lige nede og lege på legepladsen her lidt. Og vi har kæmpe stor pool, den kan vi vise jer bagefter. Ja, kæmpe stor pool. Hej Billy. Kan du godt prøve rutsjebanen? Vi har lige fundet ud af, faren som taget sådan overrasket. Ja, Disneyland som ligger, ja, jeg tror det er 5 km herfra. Kæmpe Disneyland. Koster $100 per næse. Heldigvis er billig gratis. Det er stadig 1000 kroner for 2 mennesker i Disneyland. Men så er alting også gratis for 1000 kroner. Ja. Whee! Og derude kan jeg lige vise. Ja, kan jeg ikke se en skid. Der har vi pool. Billy, hvad laver du? Billy! Billy! Nå, jeg tror vi stopper videoen her.